Hvis jeg skulle have købt alle mine gaver for Black Friday. Goddag, glædelig jul og rigtig hjertelig velkommen til en rejse ind i filmverden del 19. I dag der har jeg valgt at skyde den her del af en rejse ind i filmverden hjemmefra, fordi jeg synes ikke, at der var nogen steder, jeg helt ville altså, kunne tage hen og filme det her. Der er i hvert fald sne på nuværende tidspunkt, hvor der har været rigtig meget sne her på det seneste, med der er kommet, men det er faktisk begyndt at smelte igen der, hvor jeg er lige nu. Så I får den her inde i det varme stue hjem, kan man sige. I dag, der skal vi selvfølgelig snakke om, hvad det er, jeg har lavet i de sidste 3 måneder, det vil sige oktober, november og december. Og vi begynder jo faktisk ret stort, kan man sige, fordi vi skal jo snakke om det allerførste, som jo var Profan. Så hele oktober måned har jeg faktisk brugt på at planlægge Profan-serien, som I jo nok ved, at jeg har arbejdet sammen med Elsewhere på. Det er for det meste sådan, så vi kigger manuskriptet igennem, om der er nogle linjer, der skulle ændres, eller om der er noget, som ikke passer helt ind i historien. Men så efter vi er færdige med at planlægge Profan, så er vi begyndt at skyde det i meget sen oktober til tidlig november. Der var jeg faktisk sat til at være lydmand på det her projekt her. Og grunden til det var fordi, at Niklas han, ikke kunne finde nogle andre lydmænd, som gerne ville være med til selve projektet. Og så blev jeg lærling simpelthen trukket det frem og sagt, at nu skulle jeg simpelthen styre lyden. Og jeg fik jo udstyr i hænderne, som jeg slet ikke havde kendt overhovedet. Og det var jo helt nyt for mig, fordi at jeg ikke havde set præcis maskinen før. Og jeg måtte jo få nogle små grundlæggende funktioner til at ridse op på, sådan at jeg kunne huske, hvordan man skulle optage, hvornår man skulle pause og hvornår man skulle gøre hvad. Men vi begyndte optagelserne til Profan med nogle mange forskellige skuespillere. Nogle, som jeg slet ikke har mødt før eller kender. Og altså, det er jo helt fantastisk, at Niklas på en måde kan finde alle de her skuespillere og tage dem ind fra forskellige baggrunde, kan man sige. Og fra hvad jeg har oplevet, så havde de været rigtig spændte på det, og de har været meget tålmodige, når det var, at vi skulle flytte rundt på alt vores udstyr mellem takes og sådan noget helt tredje. Og jeg skulle selvfølgelig også være med til at flytte rundt på det, så jeg måtte jo smide alt lydudstyret, jeg havde i hænderne, og så være med til at flytte kamera, stativ og lys og stander og ja, alting vi havde med. Jeg kan ikke engang huske så meget af det, fordi det var, altså, det var en kæmpestor bil, vi havde det hele i. Det var meget overvældende. Og overvældende, det var arbejdsdagen i øvrigt også. Jeg tror, den længste arbejdsdag, jeg havde, jeg var der fra kl. 10 til halv 10 om aftenen. Så det er jo næsten 12 timers arbejdsdag, jeg har været på. Vi har hele tiden gået over tid med produktioner, hvornår vi ikke skulle være der og skulle være der. Der har været tryk på produktionen, men vi
Vi klarede det i sidste ende. Igen, jeg har jo stået som lydmand for de fleste scener, men nogle gange måtte jeg også give lydudstyret til nogle andre, fordi at jeg skulle også køre nogle af skuespillerne hjem til et vist sted, de ville overnatte, måske med venner og familie, som var tæt på produktionsstedet. Og så har vi jo været alle mulige forskellige steder hen, både i erhvervsuddannelsessteder og ved skateparker og, ja, som jeg sagde, kirke og ja, hjemme hos Elsewhere selvfølgelig, og ude i skoven. Jeg synes også, det har været lidt forvirrende på nogle af dagene, hvor det var, at man skulle ud og filme. Men i sidste ende synes jeg faktisk, at jeg fik gjort et rigtig fint job med alle de lydoptagelser, jeg har lavet. Og jeg er rigtig, rigtig glad for, at jeg har været med på den her produktion, og det er i hvert fald noget, jeg sent vil glemme, vil jeg sige. Og jeg håber i hvert fald på, at episoden bliver konge, og jeg håber, at I selvfølgelig vil se den, når den nu kommer ud. Og jo, apropos det, så havde vi jo også en kickstarter til den her profan-serie. Og jeg kan huske, at da der var lige omkring 48 timer tilbage af kickstarteren, så stod procenten på ca. 75. Jeg tror, det var omkring 33.000 kroner, der var blevet optjent, og vi manglede jo mindre end 10. Så og der skete jo bare overhovedet ikke noget i den næste tid, og jeg var jo ved at blive lidt bekymret, og det var Niklas jo også, fordi vi troede jo ikke, vi kunne nå det til sidste ende. Men så til vores store overraskelse, da jeg så vågnede på en af de sidste optagedage, så var der faktisk nogen, der havde doneret over 10 eller 15.000 kroner til projektet, som var, jeg ved ikke, om de kom fra Tyskland eller Sverige, jeg tror, det var en af de to lande. Det var jo fuldstændig overvældende at se, fordi det fik jo hele projektet op på 100%. Og der kom jo også nogle flere donationer bagefter, som fik det endnu højere op i løbet af de der sidste 48 timer, der var. Jeg tror, vi endte med at få omkring 62.200 kroner til projektet, så vidt jeg husker. Det har været en overvældende succes, kan man sige, med alt det her, der er sket. Og igen, vi har jo ikke troet, vi kunne klare det, men det gjorde det, og det er jo sket. Så jeg vil da sige til alle dem, der har støttet profan-serien, der vil jeg sige mange tak og pisse godt gået, at vi har kunne få jeres hjælp, og jeg takker jer alle sammen dybt, kan man sige, fordi jeg har jo været med til den her oplevelse, og det er noget, som jeg også gerne vil tage med til, når jeg fortsætter med uddannelsen som film- og tv-produktionstekniker. Så det er jo, det er jo en kæmpe stor oplevelse for mig, og det har I jo været med til at gøre virkelighed, kan man sige. Så jeg er en glad dreng til at kunne fortsætte med uddannelsen, det vil jeg sige. Så lige nu, der har vi jo færdiggjort alle optagelserne på nuværende tidspunkt, og vi er i gang med at sidde og redigere og sætte det hele sammen med lydfiler og det visuelle. Og det har jeg også været med til at sortere i, fordi det var mig, der var mest for lydmand. Det er i hvert fald det, som vi har brugt det meste af tiden på, kan man sige. Men jeg har også lavet nogle personlige ting, såsom for eksempel at lave en ny kanal-trailer til min YouTube-kanal, som er på engelsk, men der er danske undertekster på. Det er sådan, fordi at jeg synes, at der skulle sådan lidt noget nyt blod i den der kanalvideo, siden at den gamle, som jo var den her 10-års video for mig på YouTube og sådan noget, den synes jeg var sådan lidt for lang, kan man sige, både for lang, men også for sådan meget talende. Og nu har jeg så lavet den her video, som kun var 1 minut og 30 sekunder, og det synes jeg er fedt. Så er det jo kort, og det er en lille introduktion til, hvad det er, jeg laver, og ja, det er noget, som folk godt kan lide. Noget, som der er kort og præcist. En anden ting, jeg også har lavet rigtig meget på, det er faktisk naturstemningsvideoerne, som jo også jeg laver her på YouTube og sidder og komponerer musik til og sådan noget. Med det musik der har jeg faktisk besluttet mig for at udgive det her musik som faktiske numre på for eksempel som singler eller albums. Og det har jeg gjort ved hjælp af nogle sociale medier som Bandcamp og SoundCloud. Dem finder I links til nede i beskrivelsen. Jeg har simpelthen siddet og komponeret alle de her sange, eller remixet dem, til at de skal være sådan faktiske numre, som jeg kunne uploade på de her sociale medier. Og som noget helt nyt, så har jeg faktisk at sige, at jeg udgiver snart et album med nogle af de her sange her den 25. december, juledag. Og det her, det er meget af mine tidligste komponeringer fra vinteren i sidste år, da jeg begyndte med at lave musik. Og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at få albumet udgivet, så I også kan lytte til, hvordan det sådan er.
Og allerede nu kan I faktisk også lytte til nogle af numrene på de her sociale medier. Og ellers, så vil jeg faktisk gerne fortsætte med at udgive flere albums. Det vil sige, der kommer nok også et album her til forår, og til sommer og til efteråret 22. Og ja, I kan bare gå ind og lytte. Jeg er spændt på udgivelsen. Jeg kan ikke vente til juledag nu. Og nu går jeg så lige tilbage til arbejdet igen. Jeg har faktisk ellers bare siddet og lavet noget computergrafik. Nogle bygninger til noget computergrafik, som var et job for noget, der hed Børnenes Trafikskole. Det skulle bruges til at vise til nogle sikkerhedsvideoer for børn, der skulle vise, hvordan man var sikker i trafikken, hvordan man skulle befærde sig, om der var nogle lovlige ting på cyklen, for eksempel hvad det er, at man generelt skal være opmærksom på i trafikken, når man cykler. Og så får Niklas så de her bygninger, som han så har ekstruderet ud af, hvor de så bliver til 3D-computergrafik, i et andet program. Jeg tror, at det var Blender, han ville bruge til det. Det har jo været sådan mega, mega fedt for mig at prøve, fordi det er noget, som jeg aldrig har prøvet før. Og med det, så tror jeg faktisk ikke, at der er så meget andet for mig at sige her i december. Som sagt, jeg har været rigtig glad for at være med på Profan, og jeg glæder mig til at dele mere omkring episoden, når jeg nu kan. Det kan jeg selvfølgelig ikke endnu, fordi at vi er ved at sætte det hele sammen, og der kommer jo nok højst sandsynligt en teaser eller en trailer omkring Profan fra Elsewhere på et tidspunkt, hvor de viser lidt af, sådan en lille sneak peek af, hvad de kommer til at forvente, kan man sige. Så jeg er rigtig, rigtig spændt på det. Ellers så har jeg faktisk ikke meget andet at sige, end at glædelig jul til alle sammen, godt nytår, og husk at komme godt ind i 2022. Tak fordi I så den her video, og så ses vi ellers bare i marts 2022. Tak for i år.